Jeg vil have dig til at samarbejde. Det er det, jeg vil. Så kan det være, at vi kan finde en løsning, der er god for begge parter. Men hvis du nægter, så kan jeg ikke gøre noget for dig. Du tror, du kan tro mig. Det er sødt. Men jeg vil aldrig samarbejde med sådan en som dig. Men jeg giver jo ikke op. Vel? Og jeg har alle de beviser, jeg skal bruge. Ja, det siger du jo. Hvorfor gør jeg det så ikke? Du har brug for mig. Der er noget, du ikke vil have. Noget, du ikke kan løse. Hvad gemmer der sig bag de skarpe øjne? Mere end du nogensinde ville kunne forestille dig. Uff. Jeg kan ellers forestille mig ret meget. Fortæl. Du tror, du er så smart, Alena. Men jeg har ressourcer og magt, som du aldrig nogensinde kommer til at have. Jeg er ikke bange for dig. Jeg har set dine svagheder. Du har ingen idé om, hvad jeg ikke ved om dig. Men du ved jo ingenting. Det ved jeg. Så når jeg finder ud af, hvad du går og gemmer på, så er der ingen, der kan redde dig. Can you hear me? Yes, I can hear you. Yes, we have 3 test tubes and we are ready to proceed when I see the money on my bank account in Puerto Rico. All right. And Mass Graham? Will he be a problem? What? No. I promise there will be absolutely no problems with Mass Breum. All right. Goodbye.